Fake MC's a gentleman. Jo, nu er du ude med riven igen. Kuglen og klemme blev min pæne ven. Lad os skrive fanbrev og sende dem til hinanden som Stan og Eminem. Ikke hemmelig stemplet, nærmere en offentlig pamflet, hvor folket selv bedømmer hvis argumenter der får kramplet. Skynd dig at vise hvem der har størst grotum på et podium. Du stiger hurtigt til vær som sodium, men får tidligt otium. For trods glamour og glitter på tur der hitter, er du altid sur og bitter. Har brug for snu og snitter. Du beskitter fuld af lort som kun nåede i dit whack rim. Noget andet udenpå end indeni som en drag queen. Du er aspireret til at blive veteran, men er attitude som et bitte barn. Fedt for fag ned fra scenen og sæt dig i barn. Du ser firkantet på tingene, du spiller for meget Tetris. Hvorfor lave Clemens diss, du bliver dit eget nemesis. Står tilbage lige bleg, for din nye plade var mere poppet end me and my. Men du blev droppet fra EMI. Men det står mit glas vand, og det bølger i et badkar. Og størrelsen på ego og mavesår fyldes ad klart. Derfor bliver dit had besvaret med kærlighed, smålighed, med værdighed og løgn med ærlighed. Og med rim, der er svedig, og med beats, der er catchy. Så nævn mig gerne på din næste plade, fordi så får vi noget mere scratchy. Og så kommer der mange flere til vores parties og jams. Jo, tusind tak for den gratis reklame. Og så blev det mig, der kunne udstøge nogle pæne sentenser. Så han altså skreg på en reguleret måde. Ja, dit diss var ikke nogen choksang. Jeg er blevet vant til, men hvis folk hører en løgn nok gang, bliver den sandhed, og vi er ikke tough guys. Men heller ikke bløde som soft ice. Så nu sender jeg love vibes, så dit had opvejs. Og jeg vil aldrig love dig tæsk, bare flow frisk. Tilbagevis dit svage fis med argumenter. Har du erkendt dig, det var en naturlig atlet, når du siger: hvordan vil du vinde, når du ikke vil battle? Det du ikke battlede en MC siden mig i 96. Man hæfter for ens ord bagefter, bruger ikke tekst, der skal glemmes. Tre år senere tropper du op og rimer moder, knipper på moder, knipper bliver taget ud i første runde. Myten døde, hovedet tripper. Det var et undergrund mod rapstjerne, kunne blive dumme. Prøv at redde æren for en dit kernpublikum. For nummeret var ikke henvendt til mig, men til dine fans. Du bort forklare, hvorfor det var, men de hører ikke Clemens mere, de hører dans. De nu fremstår ynkelige, untyngelige. Postulater, der ikke holder vand, ligesom Titanic er synkefri. For til sidste syvende havde den onde mund hverken nogen sund grund til at disse mig eller den flyvende tallerken. Se, nu skal jeg nok sige det sådan, så det trænger ind i bolden på dem. Gå af helvede, se. Mine damer og herrer, DJ Møller, den funky scratchulist. Clemens og alle andre, lad os mødes til en rap match, jo vist. Men det bliver ikke noget, din mor er en smatso diss. Først og fremmest, fordi det er noget macho piss. Lad os nu mile vidt MC'er, stile frit om emner i spanden. Jeg vil give fanden i at diss hinanden. Gider ikke kalde modstandere bøsser, deres møder luder. Stripper efter ro i sjælen, indtil jeg skal møde Gud så. Når jeg er så flad, at vi må gå pop, så sig lige til. Så må vi skabe lidt publicity ved at starte en rapkrig. Jeg pakker på det. Men på spillesteder bliver man kropsvisitet rødt, så ingen lov bliver overtrådt. Vi vinder uden vold, udelukkende rim, beats og cut. Og Clemens, bag din facade aner jeg intelligens. Så bare kør din stil og lad mig passe mig selv imens.